Hej. Ja, du kan jo nok godt se, hvem det er. Vi har lige mødtes ude på min, min trappe. Jeg har lige forsøgt at ringe til dig, men jeg kan ikke komme igennem. Så nu laver jeg lige den her lille video til dig i stedet for. Fordi jeg synes faktisk, at du har fuldstændig ret. Jeg bliver nødt til at sige undskyld for det her, for det er dumt, det jeg har gjort. Jeg har anklaget dig for at være en tyv. Jeg vil gerne have, at du tager den her film og viser den til din far og mor, så de ved, at du ikke er nogen tyv. Jeg har lagt en seddel ind i din postkasse, hvor der stod, at du har taget min telefon og min tegnebog, og det passer ikke. Det vil jeg gerne understrege. Det var noget. Det passer ikke. Så jeg vil gerne sige undskyld. Det var dumt. Og det var egoistisk, altså. Det var dumt og fordomsfuldt. Altså, her bagefter, så tænker jeg, at det, jeg burde have gjort, det var, jeg burde være gået ind i jeres opgang, og så burde jeg bare lige have banket på og lige have stillet et simpelt spørgsmål. Men det faldt mig altså ikke ind, fordi det... Jeg skal være ærlig at sige, det turde jeg ikke, fordi jeg er nok en lille smule bange for den slags mennesker, som bor eller den slags mennesker, jeg tror, der bor i jeres opgang. Og der... Det siger jo noget om mig som menneske, at jeg har den slags fordomme, ikke? Og det tror jeg faktisk, det siger noget om hele vores samfund, for jeg tror ikke, jeg er den eneste, der har den slags fordomme. De der... Altså...